går det godt, så husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når det er, I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Prøv at se her, der er altså sådan en blå himmelopklaring i løbet af formiddagen, og det er altså det, vi må sætte os lidt til i dag, at der kommer opbrud fra Øst København. Kunne måske allerede godt få lidt sol her i løbet af formiddagen, ellers så tror jeg på, at det bliver sådan overvejende skyde, men som eftermiddagen skrider frem, så tror jeg på, at der kan komme åbninger flere steder. Det kan måske godt, også Fyn begynder at blive med blå himmel i en længere periode af eftermiddagstimerne, så der er bestemt håb om, at det kan blive forårsagtigt. For når solen kommer frem, så vil det igen føles rigtig lækkert derude, fordi der er ikke ret meget vind. Ja. Jylland, vi er lidt pessimistiske, men der er altså også chancer for, at man lokalt her kan få lidt sol i eftermiddagstimerne. Ja, det ligner rigtig forår. I weekenden stigende temperaturer, vi tror på, at der kommer meget sol igennem, så det ser bestemt lyst ud. Vi tryller med nudelsalater her til morgen sammen med Angeli. Og Angeli, tidligere, der gjorde du nudlerne klar, du har lavet noget kokoskræm. Lidt i gang med at stege noget kød. Præcis. Så hvor er vi nu i processen? Jamen, jeg havde marineret kød, og det hele er lagt i rejsbejk og soja og hvidløg, så jeg lægger bare her og stege, og så har jeg selvfølgelig lavet lidt i forvejen.